Du starter med at inddele håret på den her måde. Binder en elastik rundt om. Laver et lille hul i håret sådan her. Og putter hele hestehanen ned igennem. Strammer lidt til. Deler herefter håret i 2. Sætter en ny elastik på. Hele vejen rundt om håret. Og den sidste omgang kun halv, så det bliver til en løkke. Og det samme i den anden side. Herefter tager du så enderne i løkkerne. Binder rundt om elastikken og ind igennem elastikken. Det kan være lidt svært at få fat. Og så tager du løkken, åbner den, putter den anden løkke ind igennem, strammer til. Og så er det bare nogle hårnåle, der skal i, og så er du færdig. En super hurtig hverdagsopsætning. Og hvis man bruger lidt længere tid og renforcerer den lidt mere, kan den sagtens bruges til en fest også. Synes du, jeg skal lave flere af sådan nogle her videoer, så skriv gerne en kommentar og like alt, hvad I kan.